Jeg er jo en lidt udfordrende opgave at forsøge at præsentere et meget, meget stort arbejde i et lille format, som det er her på sociale medier, men også især inden for så kort en tidsramme, som den her medieplatform jo egner sig til. Derfor er det naturligvis nogle enkle nedslagspunkter, jeg tager, og hvis du har større interesse, at du i området, så er du meget velkommen til at kontakte mig. Og jeg vil naturligvis også lige til sidst vise et par links og titler på min forskning. I min forskning ser jeg på, hvad det er, der sker, når modebrands bruger modne mennesker som modeller i deres branding på Instagram. Markedsføring på sociale medier er jo vældig meget i fokus, så derfor er det relevant. Det er også relevant at se på de mennesker, der bliver brugt som modeller, og hvilke værdier, hvilke signaler, hvilken æstetik, der sættes i spil, og hvilken historie, de fortæller. Man kan sige, i forhold til alder, som jo er mit fokus her, det forholder sig jo sådan, at en meget, meget stor del af markedet er modne mennesker, men en meget lille del af markedsføringen viser modne mennesker. Så der er altså et misforhold, men nogle brands, de går foran, og man kan sige, at de måske våger pelsen i det her spil, og jeg vil så se på, jamen, hvad er det rent faktisk, der sker. Det kan lige være relevant at give en lille kommentar på de, der er modne mennesker i dag, og hvordan de adskiller sig fra tidligere generationer. De har jo haft en opvækst, en ungdom, der var karakteriseret ved forbrug og velstand i en stor del af tiden, og de er meget vant til at udtrykke sig selv igennem deres forbrug. Når jeg arbejder med branding på sociale medier, så ser jeg det igennem nogle briller, hvor vi udtrykker os selv, man udtrykker sig selv, når man bruger sociale medier. Og det gør man jo på samme måde, også når man tager tøj på, når man bruger moden, så vil man også gerne vise, hvem man er og hvor man hører henne. Desuden husker jeg også på, at når man bruger sociale medier, så er det jo ikke kun noget, der sendes ud, men det er jo også noget, som påvirker både de, der ser det, og dermed også modedesignere. Når man bruger begrebet æstetik, og når jeg bruger det i den her sammenhæng, så flytter jeg sådan fokus væk fra det rent funktionelle. Man kunne lige få indtryk af, når man ser et Instagram-post, jamen, hvordan virker det her, hvor stort er det? Og så over til de sanselige indtryk, som vi får, når vi ser på billedet. Kunne vi forestille os, hvordan det næsten er røret ved det, vi ser? Kan vi lide farverne, hvilken stemning er der, osv. osv. Alt det hører med i det her begreb. De brands, som jeg har set på, det er tre internationale modebrands i mellemmarkedet, eller der appellerer til mellemsegmentet i forhold til prisen. Populære brands som det danske Mads Nørgaard, det portugisiske La Paz, og det danske brand Moons and Dunes. Når man ser på de posts, som jeg har valgt fra Mads Nørgaard, så falder det i øjnene, at der sammen med den her storbys vibe også er en sammenstilling, en tydelig visning af de ældre hænder her, fokus på hænderne, og også at man viser kun udsnit, det er ikke hele mennesker, kun udsnit, og dermed kommer vi tættere på for eksempel også den underste del af ansigtet og halsen, som jo er giver også et tydeligt indtryk af modellens alder. På den måde kan man sige, at alder i de her posts bliver brugt til at sætte en stor streg under brandets uafhængighed, det man ønsker at vise. Vi er så urbane, smarte,
street vibe her. Og det, er vi, det har vi en stor frihed til at udtrykke præcis som vi vil, og der er alderen med til at gøre det endnu mere cool. I analysen af det portugisiske La Paz, der ser vi endnu mere, der er alderen endnu mere central med det lange hvide hår og store hvide skæg. Så der er endnu større fokus på, på alder, som, hvor vi ser, at det, modellen er sådan meget afslappet, og man har også elementer af natur i baggrunden og frihed osv. Og men det er tydeligt, at man siger noget om attraktionen i netop det med at være afslappet, og så også at holde sig rigtig godt. Så den karakter, den æstetiske karakter, der falder i øjnene overordnet ved billedet, det er, at det er sådan et ret enkelt design. Man kan måske sige, at det er klassisk, men det får lige en ekstra dimension ved den person, hvad hedder det? Ja, nu sidder jeg og tænker på engelsk, ved modellens personlighed. Sådan, så det er den her, det er sådan utæmmet hår og skæg selvfølgelig, og hele indtrykket. Og så er der en stille beundring og respekt i forhold til alder, og det bliver tilskrevet den her særlige måde at være cool på. Så det er lidt en anden måde at bruge alderen på. Det tredje brand, Moons and Junes, der kan vi jo se, at det, som man plejer at skjule ved alder, altså hud, løs hud, rynker osv., det er virkelig i fokus, og det fylder rigtig meget af billedet. Så det bliver, i stedet for at gemme det væk, så bliver det hyldet. Og det er en stor del af den oplevelse, man har, når man ser på billedet. Det falder også i øjnene, hvis man sådan, husker lidt, hvordan mange Instagram-posts er med yngre modeller, så kommer de mere sådan ud af sig selv og er ud imod den, som ser på billedet. Hvorimod de her modne modeller, de hviler i sig selv. De er der mere for deres egen skyld og nyder bare at være der, hvor de er. Så der bliver virkelig med de her posts, der bliver der virkelig taget fat i tabuer omkring alder. Og i stedet for at gemme det væk, så får vi faktisk en hyldest til tegn på alder. Vi får en meget værdig, måde at være i sin alder. Og også det der med, at modellerne udstråler, at de har det godt med at være præcis der, hvor de er. Det er også centralt. Så her så går vi et skridt længere, kan man sige, i brugen af alder i markedsføringen. Og så sige, jamen altså, det er meget eksplicit, der er meget fokus på det. Og man gør det faktisk til en del af brandets DNA. Og det, som vi kalder på fagsprog brand capital. Altså brandets styrke, at de gør det her. Så dermed så har vi sådan tre forskellige niveauer i de her eksempler, som jeg har analyseret i den her artikel. Jeg har også analyseret andre til andre lejligheder. Men man kan se tre niveauer, hvor man kan bruge, hvor de her brands bruger alder som en del af deres brandingstrategi på sociale medier. Og i det hele taget, man kan sige, også fortæller historien om, hvem de er. I forhold til kommentarsporet, det kan jeg også lige sige noget om, der er det meget interessant, at der ikke har været fokus på alder i teksten, der så har der følger med de her posts og i kommentar fra følgere. Man har sagt noget pænt, noget positivt om postet, men ikke refereret, ikke gå ind i emnet omkring alder. Så det har altså virket på den måde, at brandet har fået opmærksomheden, og brandet har fået en positiv opmærksomhed på det. Så også i forhold til, man kunne jo forestille sig, det var også nogle indledende tanker, jeg havde, jamen når brands går ind og bruger modne modeller i deres markedsføring, vil de så sådan ligesom underspille det, og så i går så gør, som de plejer med de
modne modeller, og så sige, jamen det er bare det samme, så der vi lader som ingenting. Men det viser de her tre forskellige brands og måder at arbejde med alderen på, det viser de jo ikke er tilfældet. Man tager fat i emnet, og det bliver et plus, så det er ikke en kopi af den måde, man bruger ungdom, som jo er en klassisk ting i moden, og også i livsstils brand. Hvis det havde været biler, kunne man kan finde mange af de samme eksempler. Men altså, man gør det til noget særligt, og man gør det til noget positivt. Så det var det hele for mig. Så mange tak, fordi du så med her. Og igen, du er meget velkommen til at kontakte mig, hvis du synes, at emnet er interessant. Enten til at diskutere i en akademisk sammenhæng, eller måske til at udarbejde strategi og i det hele taget få en god diskussion om alder og brug af alder i markedsføring, både på sociale medier, men også i en anden sammenhæng. Det er jo stadigvæk nyt det her område, så der er bare masser at tage fat på.